Det er blandt andet langs kysterne, at vi i Danmark kan opleve den vilde og forholdsvis uberørte natur. Mange nyder den ro og naturoplevelse, man kan få herude. For vandets blå ruter, så er de vigtigste faciliteter et støttepunkt, der kan skabe ly og læ for regn og vind om natten, adgang til bålplads, frisk vand og toiletforhold. Skaber man et sammenhængende netværk af sådanne støttepunkter, så kan du skabe nogle rigtig attraktive blå ruter for havkajak og stand-up paddle. Faciliteterne skal placeres, så det ikke forstyrrer naturoplevelsen. Tværtimod kan de placeres, så de netop fremmer oplevelsen af at være i tæt kontakt med naturen omkring dig.